Har du sådan en fed maskine her, men har oplevet, at den kan være lidt kontant at køre på, så prøv at se med her. Der har vi en nem, hurtig og billig løsning. Den her motorcykel her med sine 120 heste og 1000 kubik, den kan du meget nemmere komme til at styre. Mere behageligt, mere roligt og generelt bare mere kørebart, uden at det kræver frygtelig mange indkøringstimer og værkstedstimer og ting og sager, du skal købe til og ekstra udstyr. Den nemme løsning, vi har her til dig, det er en boosterplug. Boosterpluggen, det er sådan en fælder her. Vi lige kan prøve at pakke ud af posen her. Se hvordan sådan en ser ud. Den består af en lille styreenhed, en temperatursensor og så et han- og et hundstik, som matcher han- og hundstikket på din SV1000. Selve boosterpluggen her, den monteres i din atmosfæriske temperatursensor ind under motorcykelens tank ved luftfilterkassen. Min finger den rører ved den nu, den er lidt svær at se, men den er lige her, og du kan faktisk skifte den uden at bruge noget som helst værktøj, eller køre på værksted for at gøre det. I teorien kan du ligge på jorden og så selv skifte den. Det som den gør, det er at sensoren og din egen sensor, du har i forvejen, fortæller computeren, at der er en vis temperatur herude i luften. Og boosterpluggen, den siger så, at det er koldt. Og når det er koldt, så tror computeren, at der er meget ild i luften. Og når der er meget ild i luften, så kræver det mere benzin. Og derfor passer det med, at din SV1000 får en 6% federe blanding, lige så snart at du bevæger dig inden for dit matningssystem, enten med deacceleration eller acceleration. Og det giver så også et udtryk i, at motorcyklen føles mere behagelig at køre på. Den har roligere 0-1% gasgivning. Den er nemmere at sætte i gang med, og så giver det en meget blødere deacceleration på motorcyklen. Så alt i alt, billige penge, nemt at montere, stor forbedring. Kunne du tænke dig at købe en boosterplug, eller vide mere om den, eller se om der er en, der passer til din model, så gå ind på bike-netshoppen.dk og find ud af det. Det var alt for i dag. Smid den.